Vi er ægte mennesker med ægte følelser og ægte historier. Jeg har startet community igennem min rejse med mental health. Det tror jeg kommer til at ramme så mange unge mennesker. Helt vildt. Det er en rigtig, rigtig vigtig podcast, det her. Hold det kæft. Ja. Okay. Hej, du lytter til Community of Real People. Mit navn er Oliver. Community of Real People, det er et mental health platform, der fokuserer på community og mental health normalization. Jeg har startet community igennem min rejse med mental health, og over det sidste år, jeg har arbejdet virkelig hårdt at skabe den her community, og jeg er virkelig stolt over det der response, vi har haft, og det der penge, vi har indsamlet til begivenhed, og det der community events, vi har haft. Og nu har jeg tænkt mig at invitere min ven Murray med på podcasten og være vores host. Murray er en charismatic, bold og specielt menneske i mit liv. Første person, jeg mødte, når jeg flyttede til Danmark 5 år siden. Så Murray, velkommen til. Og Jamen, tak, Oliver. Jeg har ligesom været med på sidelinjen i Community of Real People. Fuldt fascinerende, din rejse i det der. Og det, jeg især er begejstret for i Community of Real People, det er, og det jeg gerne vil med den her podcast, det er jo, at vi er ægte mennesker med ægte følelser og ægte historier. Og til dem, der har vi brug for et fællesskab til nogle gange at samle os op, fordi ægte mennesker, vi crasher. Mm. Og det er fedt at have sådan en platform, hvor at vi har en samtale med en gæst, og i dag er ugens gæst jo en, der har haft noget fra fysiske skavanker, korsbåndsskader, tumoroperationer, til det helt personlige med relationer til forældre. Jeg har hørt noget om noget relationer til kvinder og piger, som vi alle sammen kan relatere til. Og Melvin Kagusa, det er jo dig. Ja. Fedt, du gad at være her. Og tak, fordi jeg måtte. Det er jo meget sjovt møde. Jeg blev kontaktet på Instagram, og plejer aldrig rigtig lige at gå ind og tjekke, hvem der man er tagget i. Men det gjorde jeg lige der, og efter en samtale, så var jeg bare helt sikker på, at det her, det er det rigtige fokus, mental health, fordi det er så undervurderet i vores samfund, og vi lever i et samfund, der kører 100 km i timen, og nogle gange så glemmer man helt at koncentrere sig om mental health. Så at lave en podcast om det, og lave et community om det, synes jeg er meget forbilledagtigt, og meget... Du har jo selv en podcast, der taler i nogen grad om det at være mand, og i hvert fald være menneske i nutiden, ikke? Bros. Ja. Yes. Sindssygt godt program. Jeg har hørt det på vej herop, og har hørt din tidligere i andre, hvor du også er meget ærlig, og jeg tror, det var lidt derfor, vi synes, da vi sad og brainstormede, hvem skal vi have med, ikke? Fordi vi vil gerne tale med et ægte menneske. Og vi lavede noget research på dig, og tænkte, hvad er chancen? Altså, prøv at... Man har tabt, hvis man ikke spørger. Ikke? Det er rigtigt. Og vi vil gerne starte et lidt mere muntert sted. Ikke? Ja. Altså, så, hvad begejstrer dig for tiden? Hvad begejstrer mig for tiden? Jamen, for tiden så begejstrer det mig, at jeg er der, hvor jeg er i mit liv. At jeg har et hjem, at jeg har et arbejde, at jeg har en familie og venner, der holder af mig. Og så begejstrer det mig, at jeg bor i et land, hvor at drømmen godt kan blive til. Du ved, vi har en kreativ frihed i Danmark, som jeg er ret begejstret for, som er vigtig at fastholde. så det er sådan de ting, jeg tror fylder lige nu i mit liv. Altså, jeg har jo i hvert fald personligt selv haft... Jeg dyrker meget de små begejstringer. Ja. De små begejstringer i hverdagen. I lang tid har det været tennis. Ja. Jeg har haft sådan en helt barnlig følelse med tennis. Du ved, det der med, at man lige har spillet. Ja. Nu kan jeg spille igen. Ja. Har du sådan en ting for tiden? Ja, det har jeg. Men det er jo Call of Duty, tror jeg. Aha. Det er jo vores for mig. Altså, det er en virkelig cool community, der ja, med. det er det. Yeah. Faktisk så nogle af mine rigtig tætte venner, vi er 4 gutter, Joel Kabongo, Moses Opondo og en, der hedder Vasti, som mødte hinanden på
Call of Duty. Nej, hvor fedt. Intercom, Det ikke? er Altså, fedt. og så var det jo sådan noget med, jeg kendte Moses inden, og Joel kendte Vasti. Jamen, jeg kendte Moses fra Jylland. Han er også fra Uganda, som jeg også er fra. Og vi har mødtes en gang imellem, tror jeg, fordi at vi ligesom kom i samme kirkesammenhæng, faktisk. Og så tror jeg lidt, da jeg flyttede til København, og han boede i Odense, så under corona var det jo sådan, det eneste sted, man sådan kunne rigtig mødes, var måske inde i Call of Duty, som var helt eksploderet. Og så skrev vi til Joel, der kendte Vasti, og lige pludselig så blev vi 4 gutter bare vildt til det. Og nu, altså vi har daglig kontakt. Så siden 2020 har vi jo bare haft daglig kontakt i 3 år næsten, og det har været et super, super godt. Og det er jeg begejstret for. Jeg er begejstret for, hvornår jeg skal snakke med dem igen. Eller. Så det er ikke nogen sådan professionel ting, der Nej, slet ikke. Men Vi hygger os bare. Det er cool, altså det er det med, gaming er lidt controversial, men sådan at skabe det der community igennem gaming. Ja. Altså, du behøver ikke at være der fysisk, men du kan bare have det pisse sjovt med dine venner, snakke om, hvordan du har det. Det behøver ikke at være altid sådan i personlig... sådan. Nej, det personlige plan. Ja, lige præcis. Altså for mig er det også sådan, fordi vi startede jo inde på Call of Duty, så lavede vi en Facebook-gruppe, hvor vi sådan ligesom i starten skrev, hvornår kan vi spille igen. Så gik det fra det til, at man tjekkede ind på hinanden, hey, hvordan går det? Gik det til, at vi mødtes efter corona og var ude at spise, og mødte hinandens koner og kærester, og lige pludselig blev vi bare nærmest familie, du ved. Og nu er det jo sådan, altså igen det der med, at man har daglig kontakt, og når den ene får et barn, så er man til lykkeønsninger og fødselsdage og alt muligt. Så det har været et meget sjovt community, jeg ligesom har skabt gennem det. Ja. Det er fordi fedt. Speaking of which, altså sådan, vi har lidt en udfordring til dig. Du taler om den virtuelle verden, Call of Duty, hvordan at det også har bragt med sig reelt set. Ja. En ting, vi gerne vil lave i Community Real People, det er bygge din egen by. Ja. Så det er en udfordring ligesom om, hvad skulle der være i din by, Melvin? Ja. Hvis vi skal starte med, hvor mange mennesker er vi? Der bor 100.000. Der bor 100.000. Okay. Ja. Hvad arbejder de her mennesker med? Jamen, arbejdsklassen er de er innovative entreprenører, så det er forskellige ting. De er kaospiloter, hvis man kan sige det. Så de laver alt muligt forskellige ting, der ligesom er med til at bidrage til samfundet. Okay. Hvad for nogle institutioner har man i den her by? Ja, hvad for nogle institutioner? Man har... jeg er blevet rigtig grebet af de her legegrupper. Der er mange legegrupper i København, og det er fordi, jeg selv har små niæser og nevøer. Så det er for børn? Det er for børn, ja. Der er legegrupper til børnene. Der er selvfølgelig også vuggestue til dem, der vil have det, og børnehaver og sådan noget. Der er muligheder, men jeg tror, at mange sætter pris på i den her by at have de her legegrupper. Kom ud og møde forskellige mennesker på legepladser. Så der er mange af de her kommunelegepladser, der bare er fyldt. Dem er der mange af. Så er der en folkeskole, 0. til 10. Så er der en efterskole også. Ja. Der er en højskole også. Du har arbejdet på en efterskole? Det har jeg nemlig. Og jeg ved, hvad det kan gøre for et barn. Altså, jeg har selv gået på efterskole, og jeg ved, hvad det gjorde for mig. Jeg udviklede mig sindssygt meget på efterskole. Det kan selvfølgelig også være det modsatte, hvis man ikke er gearet til det, men der er i hvert fald mulighed for det. Ellers så er der klubber. Jeg gik i en fritidsordning, som lærte mig at spille trommer, som lærte mig at spille Counter-Strike. Alle de der ting der, som virkelig var med til at redde min barndom på en måde, fordi der var et community der, og jeg gik til hver dag, hvor der var pædagoger, der var der, fordi de gerne ville være noget for børnene. Det var så vigtigt. Så det er der også. Og der er selvfølgelig også sportsklubber. Altså, er der... hvad med sådan noget læge? Altså, institutioner er jo også... Er der sygehuse? Er der... Ja, det er der. Der er sygehuse, og der er... Er der jobcenter? Er der... Altså, hvor jeg ved godt, det er kæmpe stort. Ja, det er kæmpe stort. Altså, det er jo ligesom at spille Sims, det her. Jo. Ligesom at spille Sims. Jamen, altså, det er der. Men der er også noget, som der måske ikke... Som jeg faktisk har tænkt på. Jeg ved ikke, om I kender udtrykket mus-samtaler. Det er medarbejderudviklingssamtaler. Yes. Okay. Det hedder mus-samtaler. Og det er der på en arbejdsplads. Ja. Hele formålet med det er,
og finde ud af, hvor medarbejderen, hvordan han har det, hvordan han skal han bevæge sig længere op, A, B, C, alle de der ting. Men der er også mus-samtaler i folkeskolen. Og det kan jeg huske, jeg tænkte, da jeg var færdig med folkeskolen, det har været rart. Bare lige sådan en, vi har selvfølgelig en studievejleder, intet taget fra dem, de gør et godt stykke arbejde, men der er en obligatorisk mus-samtale med et mål, inden du starter overbygning. Og det skal være overbygning, fordi du skal ikke have det så meget i det små, synes jeg. Der skal koncentrere dig om at lege. Jeg husker skole-hjem-samtalen. Ja, præcis. Det var jo en mus-samtale med dine chefer derhjemme. Og så dine forældre. Ja. Altså, jeg havde det. Jeg havde det også. Altså, jeg var mega bange. Jeg havde angst. Aha. Jeg havde decideret angst, fordi at jeg er jo fra en afrikansk familie, og min far, du ved, det var sådan noget med, hvis han fik at vide, at jeg ikke opførte mig ordentligt. Consequences. Ja. Så det var, du ved, at sidde nærmest, og min far, han kunne ikke tale dansk, så læreren ville sige til mig, Melvin, du er lidt ukoncentreret i timen. Jeg skulle sidde og translate til min far, og være sådan lidt, they're saying that I can be a bit better. Og så siger hun, nej, det er ikke det, jeg siger. Du opfører dig ikke ordentligt. Og min far er så der og skriver min egen dødsannonce nærmest. Ja, og de ved ikke, at de skal råbe mig af, så der ikke kommer, du ved. Så ja. Okay, så der skal være mus-samtaler i udskolingen. Ja, og det er mellem lærer og elever. Og så det der forældremøde, det strejfer vi, og så hedder det faktisk bare infoaften til forældrene. Hvor alle lige får at vide. Fordi mus-samtalerne, det synes jeg er fedt, det sådan foregår. Og nu er der også alt elektronisk, så du kan skrive på forældreintra, eller hvad det er, og sådan noget. Så ja, det er der. Nej, men fedt. Altså, en ting, jeg har bare tænkt over, når du siger med 10. klasse og sådan efterskolen, at det hjælper dig virkelig meget. Når du det der, hvor gammel er du i 10. klasse i Danmark? 15-16. Ja, altså, hvordan har du haft det med dit mental health? Hvad er det noget, du arbejder med? Altså, hvad var det bestemt, der hjælper dig i det der community, du har skabet med din efterskole? Jeg tror, mental health dengang, det var man ikke så fokuseret på. Der sker jo så sygt mange ting i din krop. Altså, du begynder at indse, at der er noget, der hedder deodorant, og du indser, at der er noget, der hedder kvinder og piger, og jeg kan lide, og alle de der ting der. Men du finder også dine venner, som potentielt bare hele livet. Jeg fandt min ven Frederik, som jeg stadig snakker med i dag, og det tror jeg var vigtigt for mig. Jeg fandt også ud af, hvad jeg godt kan lide. Jeg fandt ud af, at jeg var vildt musikinteresseret. Så jeg begyndte virkelig at dyrke det der musik på en måde, som der ikke var tid til derhjemme. Du ved, så jeg sad inde på mit værelse sammen med min værelseskammerat og hørte gamle plader. Og det var dengang, man kunne gå ind på LimeWire og download og sådan noget, ikke? Så man sad nogle gange... Altså ældre end os, skal vi... det er. Man sad og hentede nogle musiknummer sådan helt... og brændte det ned på en CD. Man sådan ligesom sendte sange til hinanden. Altså, hvor man havde de der gamle Nokia et eller andet, og så sendte den til hinanden. Sendte tuner, tunes. Ja, og så fandt jeg ud af, at jeg også godt kunne lide fodbold. Jeg var en late bloomer, jeg begyndte først på fodbold, sådan for alvor at blive dygtig, da jeg kom på efterskolen. Fedt, mand. Så det var da jeg ligesom skabte fodbold-communityet, musik-communityet, og så venner. Okay, så det her mental health journey, du var på lige nu her, det er jo ikke noget, som du virkelig sådan tænkt over, når du var sådan... Nej. Det er meget nyt. Det er meget nyt. Og det er gennem det der hjerneoperation, er det før, eller... Ja, men jeg tror... Ja, for alvor var det, da jeg blev opereret i hjernen efterfølgende, at det ligesom kom. Okay. Og hvordan var det at sådan opleve det for det første gang, sådan, det er meget nyt for dig, så var det... Ja, hvordan var det? Hvis jeg skal summe det op, så var det skræmmende på en måde. Fordi jeg kom jo fra at være opereret i hjernen og svæve mellem liv og død, til lige pludselig at komme tilbage i en branche, der bare kører helt vildt, ikke? Altså, det var også de ting, da jeg lå på sygehuset. Nogle gange kunne jeg kigge ud af vinduet og være sådan helt, verden går ikke i stå, bare fordi jeg er syg. Du ved, alt kører, og det er jo det, der er det skræmmende. Det er havde bare... du den fornemmelse inden? Ja. Altså den fornemmelse af, at verden kører? Ja. Nej, det havde jeg ikke. Fordi inden det, der er du del af den der mølle, der løber du selv, og du kører på. Så den ene dag, der var jeg i Skagen og lavede job. Den anden dag var jeg i Sønderborg, og så var jeg i København. Det ene... Sønderborg? Ja. Ja, tak. Ja, min familie kommer fra Sønderborg. Sådan det. Ja, tak. Shout out Sønderborg. så du var over det hele, og det kørte bare.
relationer også var, må jeg også sige, fik en 3. 4. plads i mit liv, for jeg sådan tænkte, ved du, nu skal jeg skal mod det her mål her. Og du ved, det var meget sådan, jeg er meget typen, der når jeg ser noget, så skal jeg have det, du ved. Og nogle gange, så er det jo nærmest på bekostning af alt andet. Så er det bare det der. Og jeg synes, det er et godt egenskab at have, men den har også kostet rigtig meget. Også ting, jeg i dag måske fortryder. Altså, kan du se dig selv det der, Olli? Ja, altså med det der perspektiv. Jo, altså med fodbold for eksempel. Altså jeg har spillet fodbold i Sønderjyske. Murray har også gjort det samme. Og jeg har altid haft problemer med min mental health selv. Altså det er noget genetic i min familie. Og det var sådan en kæmpe stor perspektiv med fodbold. Sådan, jeg har haft det virkelig dårligt, men jeg skal komme til træning hver dag, klar. Og altså hvis jeg har en dårlig træning, så er det en kæmpe problem. Jeg kan ikke bare have en off day. Og den sidste, når jeg var næsten færdig med fodbold der, jeg var sådan suicidal. Ikke sådan, jeg prøvede at gøre det, men jeg var sådan helt ned, træt af liv. Jeg kunne ikke mere. Og det var sådan en kæmpe chok for mig, at nu skal jeg skifte fra en fodboldspiller, der har været min hverdag, ind til noget nyt. Og det var virkelig sådan, det var en... Det må være en syg omvæltning. Ja, lige præcis. Lige præcis. Og jeg er virkelig taknemmelig. Jeg har stoppet, og jeg kan sådan fortsætte med det her kreative arbejde og skabe den her community. Men altså, hvad var for et community havde du dengang? Altså, jeg har haft min mor og far. Jeg har snakket med nogle venner om det, men sådan altid i min fodboldkarriere, også i Canada, jeg har haft den her reputation, som jeg er en pussy. Fordi jeg var sådan meget op i min følelse. Og der var mange, der siger, nej, han kommer ikke til at spille professionelt. Han er en kæmpe pussy, og han kan ikke nå det. Og den sådan, at have altså, mennesker fra mit hjem, det ikke tror på mig. Og jeg kunne ikke rigtig snakke med mine venner om det i Canada. Sådan gode mennesker, men altså, det har ikke vokset op i en hjemme, hvor du kunne snakke om, hvordan du har det. Min mor og far, helt perfekt til det. Jeg var virkelig, jeg er stadigvæk her på grund af min mor og far. Så jeg har haft det der base, men uden for det, i min football locker room, det kan du overhovedet ikke snakke om, hvordan du har det. Nej. Men det er meget specielt, fordi efter jeg har stoppet, og nu snakker jeg med nogle af mine venner, der har spillet, det her er også det samme. Og det gider ikke bare snakke om det. Og det kan jeg godt forstå, fordi det er deres hverdag. Og hvis det siger sådan, det har det dårligt, så deres træner siger sådan, nej, han er ikke frisk på træning. Han er ikke klar til en kamp. Han kan ikke holde pres. Så det er sådan, det er meget ensom. Og det er jo derfor, jeg har det pisse dårligt. Så jeg kan virkelig godt sådan forstå, hvad du siger med... Må jeg skyde ind, fordi det er ret interessant. Nu sagde du, i din by, så er der de her institutioner. Dit fokus er meget unge mennesker, ikke? Vi starter med legegrupperne. Vi bygger videre til skolerne, hvor vi har mus-samtaler. Folkeskolen. Og det starter jo også relativt tidligt, i hvert fald for dit vedkommende. Og jeg føler, især nu i tiden, der taler vi rigtig meget om, at alle har det dårligt. Altså, alle har det dårligt på en eller anden måde. Og det er svært at relativisere, at okay, du er suicidal. Jeg har bare ondt i mit liv, fordi at jeg ikke har nogen mor. I hvert fald, der ikke er til stede. Eller, og hvordan at, det er så svært at finde nogen i sit community. Havde du en oplevelse af dengang? For nu sagde du bare sådan, da du var yngre, om der var, altså havde du skavanker, eller hvad man kan sige på den måde? Ja, altså, jeg har altid været meget spinkel. Lille spinkel fyr. Det er du stadigvæk. Ja, det er stadigvæk. Tak. Og så, altså min selvtillid var virkelig lav fra barn af. Og det er ikke, fordi jeg voksede op i en familie med stærke kvinder. Jeg er en kæmpe morstreng, og mine søstre har altid passet på mig. Men min far var ikke i billedet. Og fordi jeg ligesom manglede den der form for opdragelse, at du ved, mandensiden, du ved, havde noget at snakke med min far om nogle ting, den gjorde jo, at det var svært for mig lige at lande på en eller anden måde i det. Altså når jeg havde spørgsmål om min krop, eller om følelser, og selvtillid og mandlighed, der kunne jeg ikke komme til min far.
Altså, to what extent? Han var der ikke fysisk til stede, eller han var der, men ikke en, man kunne tale med? Ja, præcis. Han var der, men det var ikke en, jeg kunne tale med ting om. Han var ikke til stede. Og så da mine forældre blev skilt, da jeg var 11, så forsvandt han jo. Og jeg har ikke set ham siden. Okay. Så der var mange følelser, der ligesom skulle bearbejdes i mine unge teenageår, i min late teenageår og i mit start voksenliv. Også lidt nu. Mm-hmm. Og jeg kan huske, jeg havde en barndomskæreste, og vi var kærester i rigtig, rigtig lang tid. Hvornår til hvornår? Jamen, fra jeg var... Hvor gammel har jeg været? 15-agtig. Mødte hende, da jeg var 12, og blev kærester, da jeg var 15-16, og var kærester indtil slut 20-agtig, midt 20. Det er lang tid. Ja, men de problemer, vi ligesom oplevede, kunne jeg ikke spejle på mandssiden, du ved. Så vi havde voksne problemer som børn, som nogle gange var lidt svært, sådan, og hvor skal jeg lige ligge derhenne-agtigt. Ja. Og det kan jeg huske, det er sådan, op i mine år også, nu sådan at påvirke mig lidt, det der med ikke at have en far, som jeg er ved at prøve at finde ud af nu. Mm-hmm. Min mor blev gift igen med en sød mand, som jeg ser som far i dag. Og, men der er bare noget i det der tab. Der er noget i det der tab, der ligger og lærer i en på en eller anden måde. Men hvem havde du så? Altså den periode, hvis far ikke var der til at have de samtaler med dig, og hvem samlede dig op? Men det var det, der var forfærdeligt et eller andet sted, fordi jeg havde jo faktisk lidt forskellige. Jeg kunne finde en ung fyr, som jeg knyttede mig til, og så vil den person svigte. Jeg tror, jeg har meget få, jeg kan tælle på min hånd, af mænd i mit liv, som har været der for dag 1, som aldrig har svigtet. Og jeg kan tælle på 2 hænder, alle dem, der har svigtet. Og det kan være, at de var i mit liv, og så ved siden af var de deres kone utro, og bare skrevet for dem, ikke? Altså, eller var i deres liv, og så lige pludselig så, du ved, det var meget sådan med faktisk utroskab i deres egen familie, og så forsvandt, hvor jeg sådan, mand, du var mit forbillede, og så gjorde du det der. Du ved, det er virkelig hårdt, og de har sikkert også gået igennem nogle ting, så det er ikke, fordi jeg bearbejder dem, fordi de havde jo ikke mig som ansvar, men det der med, man kigger mod nogen og tænker, okay, du er sådan det perfekte far. Crash. Okay. Du er det. Crash, du ved. Så til sidst blev jeg bare sådan, så er der bare ingen. Og så var det så i mit personlige liv, der vendte jeg jo mig til tro, du ved. Okay. Så min tro reddede mig på en eller anden måde, fordi her var der noget, som ingen kunne røre ved. Så det altså med, Gud er et ideal. Ja, lige præcis. Ja. Så det var sådan, at, Jesus, at jeg havde sådan Guds ord, at han elsker mig, til ligesom at hvile i. Og den gav mig, og giver mig stadigvæk i dag, en utrolig hvile. At der ikke er nogen eller noget, jeg ligesom skal søge i mennesker, men hvis jeg vender mig mod himlen, så er der noget, der elsker mig ubetinget, hvad jeg gør. Altså, jeg kan sindssygt stærkt relatere til det, du siger med din fars manglende tilstedeværelse. Ja. Jeg voksede op med en enlig far. Ja. Min mor har fysisk været i verden, men har været i Afrika. Ja. Og hvor at de der spørgsmål om, hvordan man er som mand, ikke? Altså, jeg kunne spejle mig i min far og hans måde at være på. Ja. Men det har jo så også fordret, at der er sket nogle relationelle ting til kvinder. Altså, selvfølgelig. Det der med, hvordan er det lige, man behandler piger? Ja. Hvad er mit eget forhold til, jeg tror nærmest, det der traume er jo meget sagt. Jeg er hverken psykolog, det er der ikke nogen af os, der er. Nej. Men at have nogle mennesker, altså det tror jeg bare er virkelig vigtigt, at have nogle mennesker, der er der for en. Forbilledet kan nogle gange, nu hører jeg bare det, du siger med krakkelere. Min egen forbilleder var min kammeraters mødre. Ja. Altså, de greb mig totalt. Al den der sådan skrøbelighed, jeg havde i, altså, jeg tissede i sengen. Sådan rent fysisk af mangel. Ja. Og det var pinligt. Og jeg kunne ikke, der var ingen af mine venner, der vidste. Der er ingen af mine venner, der vidste, at jeg var et barn, der ligesom, fordi som society er, som du siger, så er vi nødt til at på en eller anden måde fremstå på en vis måde. Ja. Ja, men det kan jeg godt sætte mig ind i. Ja, altså det er meget specielt at høre jer sige det, fordi altså, jeg er på den anden side,
Altså, min far, han har været der, min mor har været der. Ja. Og det er sådan, det har hjulpet mig virkelig meget. Mm. Og sådan, det har hjulpet mig med alt mine problemer som mental health og meget sådan open hjem. Jeg er ikke bange for min mor og far. Men sådan sige, hvordan I har kommet ud fra jeres situation, som mennesker, det er virkelig, altså, jeg kan ikke rigtig sætte et dansk ord på den, men sådan, det er virkelig flot at sige, sådan, hvem I er nu her, og I arbejder selv. Altså, Morrison, han er lidt en mysterious person selv for mig, men han har været også på en rejse med han selv, og jeg ved det godt, for jeg kan bare sige ham, sådan, hvordan han tænker lidt mere sådan, hans oplevelse, og hvor han nu her. Og jeg synes, det er ret at sige, mennesker sådan, måske har ikke det bedste barndom på den måde, men I er opvokset til en person, der er virkelig sådan aware. Ja. Altså for mig var det vigtigt, at jeg blev den, jeg er. Ikke fordi, at jeg manglede en far, men på trods af, at jeg manglede en far. Right. Altså det er meget vigtigt. Det er også derfor, jeg aldrig sådan rigtig har reklameret båret det, fordi jeg vil ikke have, at society skulle sige, det er også synd. Og hvis det er, jeg fejlede, så vil jeg sige, det er klart, fordi han manglede en far. Du ved, det er derfor, han gør det. Jeg vil ikke have det på mig, fordi at alt det, jeg er i dag, det er... Okay, det skete der noget der. Sorry. Det er, på trods af. Du ved, jeg er det, selvom at jeg ikke havde en far i mit liv, så havde jeg en mor, der var mega stærk. Jeg havde en søskende, der var rigtig stærk. Men jeg kan 100% godt sætte mig ind i det, du siger, Murray, med, at der er jo en del af dig, der er uforklaret. Du ved, jeg snakker med min bror om det tit, det der med, hvorfor gør jeg sådan der? Hvorfor reagerer jeg sådan? Var det sådan, han reagerede? Du ved, mange spørgsmål, du ikke kan få svar på, der er sådan der, shit man, der mangler noget. Og den nøgle kan du bare ikke, du ved, fordi der er en person, der bare valgt at tjekke ud, så du kan aldrig sådan rigtig åbne døren til det rum der, hvor der halvdelen af dig, dit DNA, det bliver forklaret. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wow. Sådan. Og det er altså en sprød stemme, jeg får. Lige sådan der. Må jeg lige gribe den, du sagde med at være offer? Ja. Fordi jeg tror rigtig meget, det der holder os tilbage som yngre mennesker, og især også som ældre mennesker, i hvert fald nu er jeg 25, det er, at vi er bange for at blive, altså enten selv at tage en offerrolle, fordi vi ved selv, hvordan vi har det med andre, der synes, at de er ofre. Ja. Og det tilbageholder så fra at tage de her svære samtaler med nogen, der måske kan hjælpe en, eller bare ikke, altså det behøver ikke nødvendigvis være for at hjælpe en, men bare for at turde snakke om det. Ja. Er du et offer? Forstå mig ret i, at det er jo ikke, det er ikke negativt, at jeg spørger, om du er et offer, men altså sådan... Jamen det er jo, jeg er jo et offer for forældresvigt. Og det er jo sort på hvidt. Altså det er jo, jeg er jo også et offer for en far, der nok også var for voldelig, end han skulle være. Og det er jo det traume, man får som det offer, man skal kigge på og prøve at lave om på, du ved, eller prøve i hvert fald at tale ind i og forsøge at læge og komme videre fra. Men ja, jeg er et offer, men jeg er ikke... Det er fordi, jeg kan ikke... Jeg ved godt, det er svært. Ja, det er svært, og sådan, fordi jeg kan ikke lide at blive konfronteret med ordet offer, men det er jo fordi, at det er så negativt, fordi jeg vil ikke være et offer. Fordi jeg er også nået langt i mit liv, og er virkelig glad for, hvor jeg er, og som jeg også sagde til, inden vi gik i gang, du ved, nogle gange kan jeg jo godt sidde og sådan tænke, okay, var det hele værd? Og der kan jeg nogle gange sidde og tænke sådan, nej, der var nogle ting, dem vil jeg lave om. Jeg vil ikke gå glip af den her relation. Den her relation vil jeg nok have valgt, i stedet for at være her. Men jeg er, hvor jeg er. Og det er det eneste, jeg ligesom kan forholde mig til. Har jeg været et offer? Har det, at jeg har været en offer, været en reaktion på måden, jeg har reageret på? Yeah. Who knows? Altså, jeg kan jo sindssygt godt tænke mig, altså det er jo et ideal for min by, det er, at det er okay at være et offer. Ja. Så længe vi kan snakke om det. Ja. Og Venner Lisbeth, du sagde, at der skulle være 100.000 mennesker i din by. Det er sindssygt mange mennesker. Det er rigtig mange mennesker. Hvorfor? Fordi jeg tror, mennesker lærer af mennesker. Og selvom vi er i en verden nu, hvor altså, det er næsten ligesom, vi næsten tror, at vi ikke lærer noget historie, fordi der sker bare, at vi gentager ting. Men jeg tror, at da jeg voksede op, der var det ikke så normalt at komme fra Afrika og bo i en lille by. Kender. Det vil sige, at du var
the odd man out. Lidt ligesom jeg kunne forestille mig en, der taler engelsk i Sønderjylland. Ja, det var også bare... Hold det kæft, mand. Du ved, Sønderjylland, som er Danmarks Texas, hvis du spørger mig. Det var 100%. Ja, det er det. Så det der med at være odd man out, kender vi jo. Ja. Og der føler jeg lidt med den verden, vi lever i. Altså, jeg kan næsten ikke begribe, at vi har racisme. Jeg kan ikke begribe, at vi har dem og dem, du ved. Når vi... Så mange fortæller, at så mange fordomme er blevet brudt ned med... Altså, jeg er mørk i huden, fordi at jeg har et stof, der hedder lelanin, som gør, at jeg ikke bliver brændt af solen, for jeg kommer fra et sted, hvor solen er virkelig intens. Mm. Det er jo mega smart. Hvordan kan det gøre mig til en monkey eller et eller andet? Det er bare... det er jo sygt smart. Kroppen har bare været genial der. Yeah. Du ved. Og der er nogle gange, hvor jeg sådan tænker, er vi ikke kommet videre? Fordi det er jo stupidity. Ja, også bare sådan, hvorfor taler du sådan der? Du ved, fordi jeg er fra et andet land, og derfor er jeg ved at tilegne mig sproget. Men folk er bare sådan, nogle gange sådan helt daft, du ved, helt dumme. Og der tror jeg på, at hvis man bor mange, så bliver du mødt af det hele tiden. 100%. Du ved. Og der er jo også nogen, der er... Må jeg afbryde dig? Ja, selvfølgelig. Fordi selvfølgelig. Altså, vi er jo mange mennesker, bare i København, ikke? Ja. Og trods af det, så er vi jo stadigvæk... Altså, der er jo stadigvæk nogen, der kolliderer. Altså, og vi er mange mennesker... vil sige, vi er mere homogene i Danmark, end vi er i Frankrig, hvor jeg er frekventeret en smule. Ja. Og på trods af det, så clasher de også sindssygt meget. Hvis vi skulle lære af at være forskellige, for nu antager jeg, at det er 100.000 forskellige mennesker. Ja, det er det. Vi alle sammen, og det tror jeg lidt, vi alle sammen er offer på en eller anden måde. Vi tør tale om den. Og vi så også så kan vi alle sammen være og have det. Har vi det så godt? Er det præmissen for at have det godt? Jeg tror i hvert fald, der er mange, der finder ud af, at de har meget til fælles. For det at være et offer, det er jo ikke altid... det har jo ikke altid en hudfarve. Det har ikke altid en religion. Det har ikke altid en politisk standpunkt. Du kan sagtens være dybt racist og stadigvæk vokse op uden en far. Og finde ud af, at en, der er den race eller den hudfarve, du ikke kan lide, har fuldstændig samme overbevisning, samme ting, og så connecter I på den der måde der sammen, ikke? Og det tror jeg bare er... godt. Så det tror jeg faktisk er godt, det du siger med, at det er okay at være et offer, fordi jeg tror, man vil finde ud af, at der faktisk er mange, man har mere til fælles med i hvert fald, end man lige går tror. Som ikke ligner sig selv. Hvor mange er der i din by, eller hvad? Ui. Jamen altså... jeg vil gerne bo i sådan en stor by, sådan 500.000 til 1 million eller hvad. Altså, min hjemby er 1,3. Og hvad jeg kan godt lide med det er sådan... Vi har 1,3 hvad? Altså 1,3 menneske, eller... Altså millioner mennesker. Jeg er bare dårligt at sige det, så jeg er lidt... Hvad er det for en by? Calgary. Det er Texas of Canada. Er det det? Ja. Calgary. Jeg kan huske Calgary fra vinter-OL, hvor Jamaica havde bobsled-team. Ja, tak. Ja. Det var classic. Okay. Også sådan The Eagle as well, fra USA. Præcis. Ja, Eddie the Eagle, tror han hedder. Men jeg synes, at det er bare dejligt, fordi du kan komme sådan... Du har indeby, og så kan du komme ud fra den, og så er det en tur over det hele. Så det er en blanding. Og også i Canada, for eksempel. Altså, Canada er ikke altid det bedste sådan land, men vi er sådan et melting pot. Meget diverse. Mange forskellige mennesker. Og du lærer meget fra hinanden. Sådan hver community er virkelig blandet. Du kan ikke kigge på en kanadisk person og sige, nej, du er kanadisk. Altså, det er sådan... Det kan jeg godt lide. Og... Så jeg vil gerne have sådan en stor by, hvor der er mange forskellige mennesker. Og altså, ligesom du siger, vi altid ikke har det godt sammen, men vi lærer fra hinanden igennem vores, troubles. Så ja, det... Må jeg spørge, hvordan det var, hvordan det kan være, at du endte i Danmark og spille fodbold i Sønderjyske, hvis du var Calgary? Ja, men altså, jeg har en dansk mor. Ja. Så ja, når jeg, blev født, jeg har haft en dansk pas og er det borgerskab eller? Ja, statsborgerskab, ja, lige præcis.
Og, Ikke helt dansk endnu. nej. Altså, det her det er en ongoing diskussion derhjemme. Sidder vi her og siger, you ain't Danish. Nej, det. Altså, seriøst, det. Denied. Kan du tage den der test der og bestå? Okay, men altså... Sorry. Men... Okay, vi starter lige med den her, og så jeg kommer til at svare dine spørgsmål. Men så Murray, du har en dansk far, ikke? Jo. Okay, din mor, hvor kommer hun fra? Hun er fra Cameroun. Okay, jeg har en dansk mor, min far er fra Canada. Er vi ikke det samme dansk, eller altså... Danish amount, det er det, der er diskussionen. Danish amount. Så er det jo sådan noget med lighed og sådan noget. Far og mor, du ved. Hvis du... Er din mor er født i Danmark? Ja. Så du har danske bedsteforældre? Jo. Ikke mere, men jo. Jeg har haft. Og du har danske bedsteforældre på din fars side? Yes. Og de er stadig levende? De er stadig levende. 1-0. Ja, tak. Nu er den faktisk low blow. Nu er den officielt her. Men altså tilbage til dit spørgsmål. Bare en dansk mor. Altså, okay. På grund af fodbold. Jeg sendte en video videre til Danmark, og så blev kontaktet. Og så jeg var på en trial med Sønderjysk, og det er der første gang, jeg mødte Murray. Okay. I sådan nogle kollegier i Halleslev. Ja. Fantastisk by. Ja, jeg Haderslev. Der var billig cheeseburger om tirsdagen, kan jeg huske. Der er ikke meget. Altså, der findes ikke mental health i Haderslev. Nej, overhovedet ikke. Håber I. Altså, så skulle det lige være i Christiansfeld. Okay, hvorfor? For det ligger imellem Haderslev og Kolding. Ja, lige præcis. Det er du er fra. Ja. Du er fra Kolding? Jeg har boet i Kolding i mange år. Altså, inden det er Fredericia. Ja. Så. Jeg har spillet i fodboldklubben ved siden af mine bedsteforældre i Harte. Er det rigtigt? Yes. White Harte Lane? Yes, de boede derude? White Harte Lane. Det hed den. Ja, der spillede jeg Jyllandsserie derude, det er rigtigt. Okay. Altså, du burde komme på vores fodboldhold, så. Ja, jeg er gammel jo nu. Men må jeg lige... Sorry, dreng. Men altså, jeg er nødt til lige at vende tilbage, fordi i Haderslev, der er der ikke noget, der hedder mental health. Nej. Er der det i Kolding? Den er svær. Fordi i Kolding, der kom jeg jo, fordi at der var en efterskole, en højskole, en kirke, du ved, der var et community af men det er jo ikke altid sundt. Okay. Det er jo ikke forklare. Jamen det kan jeg faktisk godt forklare. Jeg tror, at det er ikke altid sundt at komme i kirke. Og det er meget kontroversielt sagt. Er det? Men jamen, det er fordi, at det kan også godt være forkert, eller det skal jeg selvfølgelig ikke sige, det kan være en udfordring at komme i en kirke og komme i community. Hvis man i hvert fald ikke er god til at snakke og embrace. Du kan sagtens komme i en kirke, men hvis du ikke føler dig embraced i den her kirke, så vil du bruge hele dit år på, eller hele dit liv på, at være i den her kirke og skulle leve op til noget. Det er ikke sundt, hvis du spørger mig. Det er ikke sundt at være et sted, hvor du føler, at du skal være et andet menneske. Kirke er jo designet til, at du bare kan være. Og der er vi jo mennesker, og mennesker fejler, og mennesker fejltolker og siger ting. Så mental health i en kirke, jo, på papiret burde det være sådan. Jeg tror bare desværre ikke, at det er sådan. Okay. Jeg oplevede i hvert fald, da jeg var i kirke, der oplevede jeg rigtig, rigtig gode ting. Jeg oplevede også nogle ting, hvor jeg godt kan se tilbage og tænke, det var ikke så godt. Okay, så der findes ikke mental health i kirken? Jo, det gør der, fordi der er jo rådgiver, der er præster, som er super dygtige, du kan snakke med, så det gør der. Der findes jo mental health. Det vil jeg faktisk sige, det gør der, men mental health for mig er super self-us, altså noget med dig selv at gøre, og hvor du gerne vil være henne, og din rejse med din hjerne på en eller anden måde. Og den skal du bare være endnu mere opmærksom på, når du kommer et sted, hvor det hele er bygget op til, at du skal snakke med den person, hvis du har det problem, og den person, hvis du snakker med den problem. Du ved. Mm-hmm. Ja. Jamen, det er bare nogle gange, når vi snakker om det her mental health, hvis man bare siger, hvor går man mest i kirke? Man gør det ikke så meget længere i Danmark. Og min mor, hun er hvad hedder det, katolik. Ja. Hun er opvokset i Frankrig, så hun er ligesom meget katolsk i Afrika, og det er ligesom rigtig meget. Altså det ja, det er det. Men dernede, der eksisterer der jo faktisk, i hvert fald fra mit perspektiv, det er jo kun synsninger, vi sidder og diskuterer, og så kan vi få en eller anden fagperson ind og sige, det var forkert. Det er det. Jamen, det er jeg tænker, jeg tager fejl rigtig mange gange, men hvor at, der er jo ikke det, der hedder mental health, og jeg tror især nogle af de mental health issues, vi kan have, det er det her med liv her i Danmark, eller liv generelt, hvor at vi er så velstillet. Ja. Hvor at der er, jeg ved ikke, om der er noget på spil, men hvor at det der med at kunne gå i kirken, og kunne få en
synders forladelse. Ja. Altså, at det på en eller anden måde er mental health. Altså, på 100%. en eller anden måde at være sådan, Ja, resetter. Ja. Du ved. nu er du reset, Ja, ikke? ja, Fordi, lige præcis. og det føler jeg kan være svært herhjemme. Ja. Altså, jeg går rundt kan gå rundt med dårlig samvittighed. Ja. Og det er det, der er min... Ja. Ja. Det er noget bare sådan, tag den ud for hvad hedder det? Shoulders. Ja. Yeah, like take it Skulder. off from your shoulders, Ja, you know, ja. that breath of air. Ja. Det kan gøre en kæmpe forskel. Ja. Og det er jo det med at have mulighed for at snakke med mennesker, eller komme ud med det. Og jeg har ikke vokset op i sådan en kirke. Altså, religion havde ikke været i mit liv. Men jeg kan godt forestille mig sådan et der kirkeliv, sådan, og bare komme ud med det. Ja, du har ligesom et sted, men jeg tror, Murray, det er fuldstændig rigtigt, det der med, at mental health er jo i den der med at komme og få en søndersforladelse. Men det er hurtigt pause noget, ikke? Ja. Det er bare for at få noget straight med Oliver. Det er fordi, det er hans danske, der fejler, når han siger mit navn. Det er Mari. Nå, Mari. Mari eller Mari. Marinus. Okay. You decide. Marinus. Det er Murray. Murray, det er jo... Murray. Ja. America. Altså, Prinsesse Mary, umuligt. Sorry, Jeg synes, det er fedt sådan, du ved, en halv time inde i podcasten. Det er ikke det, jeg hedder. Jeg var bare sådan, det kan ikke passe, at vi første afsnit, så skal vi kalde noget, jeg ikke Ja, hedder. det er præcis. Okay. Jamen, sorry. Okay. Du er tilgivet. Okay, tak. Sådan der. Mental health. Mental, ja. Præcis. I see you. Ja, præcis. Og, nej, hvad var det, jeg skulle Ja, sorry. Nej, det er så fint. Jeg tror også bare, at mental health kan jo også være, at du får mental problems af at komme i kirken, fordi du føler ikke, at du bliver set. Du føler ikke, at du bliver mødt. Du ser ikke, at du bliver elsket. Og det kan give rigtig mental health problems, du ved, som du bærer. Jeg kender mange af mine venner, som jeg har gået i kirke med, som i dag hader kirken. Ja. At du ved, jeg hader religion og alle de der ting. Og det var jeg også tæt på et tidspunkt at blive mega træt af det. Indtil jeg finder ud af, alt det der har jo ikke noget med Gud at gøre. Nej. It's people. Ja. Du ved, det er mennesker. Amen. Real people. Ja, det er real people. Du Yeah. ved, og du ved, og det er jo det nemmeste at vende dine aggressioner imod. Yeah. Men du kan ikke give Guds skylden for noget, mennesker gør. Nej. Du ved. Ja, det var Men- word. Ja. Word. Ja, Så meget der. Det reddede i hvert fald mig i forhold til det der med at komme i kirke. Og i dag, der kommer jeg i kirke nogle gange, når jeg har lyst, og når jeg har tid, og når jeg har... Du ved, det er på mit hjerte, men generelt hele kristendommen og religion for mig, du ved, jeg er jo vokset op med nogen, der siger, at hvis du er sådan, så kommer du ikke i himmel. Hvis du er sådan, og du ved, at jeg læser bare noget helt andet, når jeg læser Bibelen. Der står der bare, alle er elsket. Der står kærlighed. Ja, der står kærlighed det er all det. over the place. Alle mulige steder, der var kærlighed. Der står ikke noget med, at hvis du har grønt hår, eller hvis du tror på det der, eller hvis du i øvrigt har gjort det der, hvis du går i byen, hvis du drikker, hvis du har sex for ægteskab, du ved, alle de der ting der, hvor det bare sådan, det er bare mennesker, der har sagt det der. Ja. Det er bare, altså, og det er nogen, der har en eller anden overbevisning, fair nok, men det er ikke det, jeg tror. Jeg tror, at alle er elsket, og vi skal elske. Ja. Boom. Okay, drop the mic. Yeah, nice. Ja, præcis. Nå, men for lige at catch up på den der, i forhold til, at hvis vi kan sige, nogle steder kan man bruge det som sit mental health. Du ved, der kan man få aflad. Og vi har gået til psykolog. Det gør jeg også. Det gør du også? Ja. Okay, hvad er det for en oplevelse for dig? Det har været en life-changing oplevelse. Altså, jeg går til psykolog for også at finde ud af, ikke hvordan det kan være, at jeg gør de ting, jeg gør, men hvorfor jeg gør de ting, jeg gør. Altså, hvad er det mønstre, ligger inde bagved? Du ved, hvorfor er det, at når... Jeg kan jo godt sige her, jeg har været rigtig, og er det stadig lidt konfliktsky. Og det har jo afledt af, at jeg er vokset op med en far, der var meget konsekvent. Så hver gang der ligesom var en konsekvent, så blev jeg bange. Så det vil sige, når du kommer med noget til mig som barn, så var jeg sådan, du ved, helt vildt bange. Og det har jeg jo bare taget med videre. Så alle konflikter, dem prøver jeg sådan lidt, der er konflikter her, så løber jeg væk. Og nu er jeg ved at prøve at finde ud af, hvordan det kan være at gøre det. Og når det så er, jeg snakker med min psykolog, som hedder Sten, når jeg snakker med Sten om det, så er han meget god til at sige, Melvin, det er jo klart, du gør det her, fordi det her. Og så kan jeg være sådan et, ja, så kan jeg fange mig selv i nu, når der er en konflikt. I stedet for at løbe væk fra den, så løb imod den og sige, godt, normalt vil du reagere sådan der nu. Prøv lige at blive i det og reagere sådan der, og se, hvad det gør ved dig. Det har været super dejligt. Har du været imod psykolog? Ja. Og prøv lige, fordi jeg har en kammerat, Ja. der, synes jeg, burde tage et psykolog. Hvad er argumenterne for at gøre det, og hvad fik dig til
at skifte. Ja. Argumentationerne imod psykolog er jo, at man er et privat anlagt menneske. Man har ikke lyst til at flash sit skrald, hvis man siger. Hans argumentation er, jeg har venner, der Ja. samler mig op. Ja, og det forstår jeg også godt, venner, der kan samle dig op. Men venner er jo også altid... nogle venner, ikke alle, nogle venner kan godt være gode til at give dig modstand, men mange af vennerne er også med til sådan at hate dig med hårene, du ved. Og ikke, du ved, det med at kigge ind i en hjerne, du vil jo heller ikke lade en af dine venner lave en hjerneoperation på dig. Der kan du godt tænke dig, at det var en, der lige havde læst et par år og vidste, hvad han gjorde. Og det samme skal du tænke på med en psykolog. Ikke at, jeg tror at sagtens, hvis jeg skar mig her, så vil du godt kunne få forbinding på, men du vil ikke kunne sy mig lige så godt som en op på sygehuset. Og det tror jeg, sådan, man skal se på en psykolog. En psykolog er uddannet til at tage de ting, du siger, og forsøge at putte det i de rigtige hylder. Hvor en ven er god til at rydde op og putte det på hylderne, men det er ikke sikkert, at de bøgerne står, hvor de skal. Det er jo godt, det er jo godt sagt. Sindssyg analogi. Altså sindssyg analogi, den der. Det var mega fedt. Så. Ja. Men altså, det er også sådan, når man skal tænke som en psykolog, at når du går til en psykolog, det er bare fordi, du har en problem, ikke? Men det behøver ikke at være sådan en enkelt ting. Nej. En ting, I snakkede om på Bros, jeg tror, det var, jeg ved ikke, hvad man har sagt det, men noget med, du behøver ikke at have, altså, en psykolog er ikke et sted, hvor det er bare fix. Det er et sted, hvor du kan bare snakke. Forebygge. Ja, lige Ja, præcis. præcis. Og det er meget vigtigt for mennesker at vide. Det behøver ikke at være noget crazy. Du behøver ikke at have noget ADHD, eller angst, eller depression. Det er sådan self-development. Det er mere end bare kun det der acute mental health ting. Fuldstændig. Så også med din ven, altså, det er også sådan, det er ligesom at have en life coach på et måde. Altså, jeg har brugt fucking meget psykolog. Altså, siden jeg var 6 år gammel, jeg har brugt så meget, og det hjælper mig virkelig meget. Jeg har taget bare enkelte ting for at være psykolog, og tage dem med i mit liv, i mit rejse, og det betyder virkelig meget, at min mor og far har sat mig i sådan, ja, sted, hvor jeg kan få hjælp fra det der professional mennesker. Jeg tror, du har helt ret i det der med, at i starten, der tænkte jeg også en psykolog, der snakkede med min, at det er sådan en... Sten. Ja, med Sten, ja. Er han skaldet? Nej, det er det faktisk ikke. Nej, okay. Ja, det kan jeg ikke huske. Men nu er det jo bare... Nu er han jo en coach, nu er han en vejleder. Nu er han med til sådan at sige, godt, nu er de her ting på plads. Skal vi lige finde ud af, hvorfor de var rodet in the first place? Ja. Og det er super godt. Jeg ser ham ikke som en, der skal sidde og lytte til mine problemer. Jeg ser netop en, som er med til at forebygge, at der ikke kommer flere problemer. Og det er super rart. Ja, 100%. Nu vil jeg gerne prøve at dreje den ind på lidt en afslutning-agtig, fordi når vi snakker om community real people, vi snakker om mental velvære, Ja. så det her med at være et real menneske. At du real, altså, det er jo det der vulnerability. Ikke at man skal være et offer, men er du et ægte menneske? Det forsøger jeg at være. Mere end nogensinde før. Jeg tror, der skete et skift her i sommers faktisk. Der kom lidt reality-check i mit liv. Med nogle ting, der skete, og i min familie, men også bare privat. Må jeg spørge, hvad der skete? Ja, altså, der var en relation, jeg havde meget, meget, meget tæt på mit liv, som lige pludselig forsvandt. Ikke at vedkommende døde, men det gjorde noget ved mig. Der var sådan et, jeg kan ikke blive ved med at gemme mig bag tv-verdenen. Du ved, jeg bliver nødt til at være derude, jeg bliver nødt til at være real, jeg bliver nødt til at sige, når jeg har det dårligt. Du ved, for jeg er også typen, jeg er jo kendt i Danmark for at være ham, der smiler og er glad. Og det, Altså, det læser man overalt. ja, det er det. Man læser det overalt. Ja. Og det er, Og det er fedt, det er fedt. ja, jeg skulle sige, det er jo mega godt, fordi jeg er glad, og jeg er, men hold kæft, jeg kan også have det elendigt. Jeg kan virkelig, jeg tror aldrig, jeg har grædt så meget, som jeg gjorde i sommer. Altså kom hjem og græd, sådan kunne have min mor og far på besøg, og min mor var sådan, du er ved at bryde sammen, og så brød jeg sammen, du ved. Biltur, hvor jeg bare græd. Sommeren 23, ikke? Ja, vi sad lige og snakker om det. Her forleden mig og mine venner sådan, kæft mand, det her år her har været whack. Okay. Altså både verdensplanmæssigt og personligt. Jeg er bare klar til at sige, at vi ses 23. Altså virkelig. Men jeg er også blevet stærkere fra det. Jeg personligt har I got in shape. Jeg tabte mig de kilo, jeg skulle komme tilbage på sporet.
men nogle gange skal du være helt nede, før du kan bygge noget op. Altså, jeg har virkelig sådan skulle skrave hele fundamentet væk af, hvordan jeg troede, mit liv skulle se ud, og starte forfra med at bygge. Og det har jeg, men shit, det har været hårdt. Altså, det må også være noget andet, når man er offentligt kendt. Altså, det er jo ikke fordi, når folk de kommer hen til dig på gaden og siger, nå, hvordan går det? Det ved jeg slet ikke, om folk de gør. Men altså sådan... Det kan da godt være nogen, der gør, faktisk. Det er de meget søde til og så nogle der er det gange. jo svært at sige, det går faktisk ikke. Ja, det er også rigtigt. Det kan man ikke. Nej. Men du ved, jeg ved, at du er sådan en, der er god til at huske navne på runners og producerfolk. Ja. Altså, at være... Det vil altså for mig at være sådan, det er et ægte menneske. Ja. Det er det bedste råd, jeg nogensinde har fået. Fik et råd, inden jeg gik ind i den der brancheserie, der hedder Olof Christensen fra Kolding. Skud ud. Ja, skud. Han sagde til mig, lær nu lydmanden og runnerne og alle dem, du arbejder med, lær deres navn, for du ved aldrig, hvornår du møder dem. Og det er så rigtigt. Men jeg har altid været en people's person, så jeg har altid kunne lide at snakke med folk og møde folk. Jeg tror også, det er derfor, jeg bare sagde ja nu. Yeah. Fordi jeg var sådan, det her, ud fra det, du sagde i telefonen, så var jeg sådan, ja, det er vigtigt. Men for mig er det sådan, jeg vil gerne have, at du kommer på arbejde med Melvin, eller når du møder mig, så går du ud, og når folk, du ved, fordi jeg er også en branche, hvor jeg har tit hørt rygter om, at Melvin er fucking arrogant, og han er en helvede at arbejde med. Hvor sådan lidt, jeg håber bare, at dem, der så har arbejdet med mig, hvis de nogensinde hører det, så er sådan, far from the truth. Sådan overhovedet ikke. Virkelig behageligt. Og det er sådan det bedste, du gør. Det er dit CV. Fordi hvis jeg går ud og skriver, jeg er det bedste menneske at være sammen med, du ved, det passer ikke. Så er det sådan, du ved, det er ikke real. Præcis. Så det bedste, du kan gøre, det er at efterlade et indtryk på andre mennesker, som er varm og hjertelig, så det er, at det kan gå videre. Mouth to mouth, på en eller anden måde. Nu ved jeg ikke, men altså sådan, er folk ægte over for dig, føler du? Fordi nu, igen, du er jo du er en offentlig person. Altså, folk kan jo godt blive, ved jeg med mig selv, man kan blive intimideret af folk, der er på en eller anden måde guddommelige, på en eller anden måde, men afstanden er på en eller anden måde lidt længere, fordi du har en vis anerkendelse blandt mange, og så kan det være svært at være sådan. Jeg tror, det er sådan, jeg håber, det er sådan i starten, men så håber jeg, når man taler med mig, man finder ud af, it's just a bloke. Han er bare helt stille og rolig, du ved. Men jeg kan godt mærke sådan, at når jeg er i byen med mine kammerater, og der er folk, der kommer op, så kan jeg godt mærke, det er ikke en real samtale, du ved. Men det tror jeg sådan, at det er jo sådan, det er. Jeg vil også indrømme, hvis jeg mødte Messi, som er mit kæmpe idol i byen, så vil jeg være far from real. Så vil jeg også være sådan helt, du ved. Og, men jeg tror lidt, at med tid, så finder folk ud af, at jeg er real. Og jeg tror også med tid, så finder jeg ud af, om folk de er real. Altså, jeg synes, den her samtale har været 100% real. 100%. Har været meget nede på jorden, meget chill. Og fordi i sidste ende er vi bare mennesker. Alle sammen. Vi er bare mennesker, og vi føler, vi mærker, vi har indtryk, og alt det bliver bearbejdet. Og nogle gange bliver det bearbejdet på forskellige måder, men i sidste ende, we're just people. Det er lige meget, hvad jeg laver. Du laver dit for, at society skal køre rundt for dig og i din community. Jeg gør mit for, at det skal køre rundt i mit, og vi kan sagtens mødes. Der er ikke noget, der gør mig højere, mindre værd end nogen som helst andet. Og det er virkelig også det, jeg prøver at få ud i mine programmer, når jeg er ude at rejse og møde folk. Jeg er bare en knægt, der er mega glad og velsignet for at lave det, jeg laver, men jeg er lige så meget del af Danmark, ligesom du er. Ja. Godt svaret. Wow. At der er håb. Altså, der er håb, ikke? Fordi det er jo det, vi gerne vil snakke om. Det er jo real people, real problems, real stories. Og jeg tror, grunden til, at jeg spørger dig om, er folk ægte over for dig? Fordi det er jo på en eller anden måde også en refleksion. Ja, det håber jeg, de er. Fordi at, jeg tror, vi deler meget mere, end vi lige går og tror. Ja. Så tårer, glæder, besværligheder. Og det er jo lige fra det ene til det andet til det tredje. Jeg tror, vi har så meget mere til fælles, end vi lige tror. 100%. Men vi bygger en mur op, fordi vi er bange for, at vi ikke har. Ja. Du ved. Så det er den der facade der med, I gotta be perfect right now. Yeah. Fordi I'm in a perfect society. Det er jo også din... det er din branche, det der. Ja, det er din branche, det 100. der. Altså, man bliver jo farvet af... jeg tror ikke, hvem der har sagt det til mig, men sådan, du er gennemsnittet af de 5 personer, du bruger allermest tid sammen. Ikke? Og nu ved jeg ikke 5 personer, men hvis man er i en branche, så bliver man jo også på en eller anden måde colored af, jeg skal være superhero.
100. Men det sjove er, at jeg har altid været en, der havde mange venner, der ved, alle mulige steder. Det vil mine kammerater også sige, og Melvin, han er over det hele. Da jeg begyndte på det her, så snedede den ind, og ind. Fordi det er helt rigtigt, det jeg siger med, at hvis jeg er det der, så er du også et produkt af det. Hvis du går ud og er typen, der er med det der, du ved, du er en gruppe, der tager coke og drikker og kvinder og alt muligt. I sidste ende, så bliver du det der. Og det kan godt være, at du står og siger, nej, jeg kan godt, men i sidste ende, så bliver du stille og roligt det der. Ja. Så man skal virkelig passe på med, hvem man bruger sin tid med. Man skal virkelig passe på med, hvem man... Mennesker er som gaffetape. Når du går fra personen, så er der noget, der hænger fast, og det kan du tage med. Så man skal virkelig passe på, hvem du bruger din tid med. 100%. Ja. Der er et aller sidste spørgsmål, det er bare en ting, vi kommer til at have i programmet fremover. Det er 3 spørgsmål, du skal svare hurtigt. Ja. Og så er det noget, vi afslører i vores næste program. Ja, okay. Hvad det siger om dig, de her svar. Okay. Jeg tager lige et glas vand. Let's go. Melvin, hvad er din yndlingsfarve? Grøn. Hvad er dit yndlingsdyr? Hund. Hvad er din livret? Spinatvafler med kylling og salat. Den er ny. Den er interessant. Den er ny. Og ved du hvad, det er så fedt mig, at Oliver kommer til at giggle hele vejen hjem over den der. Vi skal nok give dig et svar på det. Okay. Men prøv lige vent, skal jeg ikke fortælle, hvorfor? Jo, hvad det betyder? Ja. Nej. Nej, men skal han ikke fortælle på grøn til grøn og... Nå, ja. Jo, det må du. Jo, det må du. Ja. Jamen, grøn, fordi at det er håbets farve. Green Lantern, yndlings Marvel-karakter. Og hund, fordi at jeg altid ønsker at have en hund. Jeg har faktisk en hund, som nu er blevet min mors hund, der hedder Miko. Og er bare bedste ven. Altså, hun er så nice. Og spinatvafler, det er fordi, at det har jeg smagt her for ikke så lang tid siden. Det er en, der har lavet til mig. Og det smagte bare så himmelsk, så det er bare sådan go-to. Hvis jeg skal spise rigtig lækkert, så er det en spinatvaffel med kylling og salat. Fedt, mand. Boom. Men altså, Melvin, sådan, tusind tak for din tid. Altså, når jeg har skrevet til dig, jeg skrev det der opslag, hvem kender Melvin? Og du skrev til mig, altså, Murray kan godt fortælle dig, jeg var sådan, what the fuck is going on? Altså, jeg er virkelig taknemmelig. Det er sådan et meget vigtigt samtale, og jeg synes, at du er en ægte person. Og tusind tak, fordi I vil gerne med. Og tak, Murray. Det er din første rigtige podcast på Community, og du er fucking dygtig til det, så tak for det. Jeg vil også lige sige tak til jer, drenge. Det er en rigtig, rigtig vigtig podcast, det her. Og der er ikke så mange, der har sat fokus på det på den her måde. Jeg synes, det er frimodigt, at du deler at din rejse og det her med at være suicidal og have de her tanker. Jeg synes, det er vigtigt, at du deler det her med ikke at vokse op med en mor. Og ligesom at være i det, og det tror jeg kommer til at ramme så mange unge mennesker. Helt vildt. Så jeg håber virkelig, at det her, det får mange sæsoner, og også nogle live-optræden, så folk kan mærke og se jer, fordi det er virkelig et vigtigt budskab, I kommer med. Jamen, så tak, fordi jeg må være med. Ja, selvfølgelig. Jeg begynder at græde nu. Tak. Stop det her, jeg kan ikke mere. Så stopper den bare lige her. Ja. Tak fordi du lyttede til vores podcast. Jeg vil sætte virkelig pris på, hvis du deler den her episode med en kammerat. Måske smid et like. Du kan finde os på Instagram at Community of Real People, og vores webside communityofrealpeople.com for at holde dig up to date om vores nye episoder, events og collections i det nærmeste fremtid. Så er der ikke så meget mere at sige end, husk at behandle andre mennesker, som du selv vil blive behandlet, for det er sgu fucking vigtigt. Community of Real People, out.